Velkommen til Vismas videovejledninger i Mammut Business Software. Mit navn er Dennis, og i denne vejledning vil jeg vise, hvordan du kan rette en indstilling på et udvalg af kunder. I dette tilfælde tager vi udgangspunkt i indstillingen at sende en e-mail som standard til kunderne. Ønsker man som standard, at kunder skal modtage fakturer på e-mail, skal dette sættes op under kunden. Klik på fanebladet Indstillinger, klik på knappen Kunde, og vælg e-mail under Udskriftsmedie for ordre fakturer. Dette er proceduren, hvis du ønsker at rette indstillingen på en enkelt kunde. I denne vejledning vil jeg vise dig, hvordan du kan rette denne værdi på samtlige af dine kunder på én gang. Start med at klikke på menuen Vis. Klik herefter på Kontakt. Og klik på Justere værdier for udvalgte kontakter. I det første vindue vælger vi et simpelt udvalg. Klik på Næste. I det næste billede, der skal vi vælge den gruppe af kontakter, vi ønsker at rette indstillingen for. I det her tilfælde vælger vi alle vores kunder og sætter hak i kunde. Klik på Næste. Da vi ønsker at rette en indstilling på alle vores kunder, vælger vi Ret, Statusfelter, Andre kontaktoplysninger og trykker Næste. I det næste skærmbillede vælger vi Indstillinger for kunder. Vi vælger Udskriftsmedier for ordre fakturer og vælger E-mail som udskriftsmedie. Klik på Næste. Vi har nu mulighed for at få udskrevet en rapport til skærm eller på print over de kunder, hvis indstillinger vil blive ændret. I det her tilfælde vil vi kunne se, at der er to kunder, som vil få ændret indstillingen. Vi klikker på knappen Luk for at fortsætte. Klik nu på Fuldfør. Vi får nu en endelig bekræftelse på, at værdien er blevet rettet. Klik på Luk. Vi vil nu kontrollere, om værdien er blevet rettet på vores kontakt. Vi klikker på Kontakt, klikker på fanebladet Indstillinger og klikker på knappen Kunde. Værdien for udskriftsmedie for ordre fakturer er nu blevet rettet til e-mail. Vi kan nu klikke os ud, klik på OK og klik på Luk. Vi har nu vist dig, hvordan du kan rette indstillingerne for et udvalg af kontakter. Du kan finde flere videovejledninger på vores community.